teksten. Og Jakob og Karsten skal have herop med hver deres mobil. Sangteksten. Og det foregår på den måde, at nu spørger jeg jer en dansk popsang. Hvad er det for noget? Jeg vil eje millioner. Jeg vil eje millioner. Og Jakob, hvis du finder den, jeg vil eje millioner, fordi den tekst, den findes på nettet. Godt. Men så skal vi have en sangtekst eller en dansk popsang til. Hvad kan det være for en? Med hvem har skrevet det? Vi griner kun for mig. Karsten, den finder vi. Det, som der sker nu, det er, at Karsten og Jakob, de stiller sig på hver side her. Og så nu udspiller der sig en introscene, hvor de kun må læse op af teksten. Men det, der er vigtigt, de lægger følelser i teksten. De skal ikke synge, men de skal sådan sige, som om de mener det. Eller ej million. Og så skal vi have en scene, vi skal lige finde ud af, hvad er relationen mellem os tre? Er vi fætter, kusiner? Er vi bankrøvere? Er vi vaneforbrydere? Hvad sagde du? Jeg sagde ikke noget. Nej. Vi er med i samme svingerklub. Vi er i svingerklub. Okay. Kan vi få en historisk tidsalder? 74. I 1974. Det bliver spændende. Er I klar over, har I fundet teksterne? Har du fundet teksten? Yes. Godt. Ja, jeg vil gerne byde velkommen her til Hummelgårdens Svingerklub. Jeg er glad for, at I er mødt op, alle jer. Og du er også ny her? Kun for mig. Ja, men det, altså alle er til for dig. Konceptet det er, at du løsner dit slips lige om lidt, og så folk de afklæder sig også, og så har vi sådan et gyngerum hernede. Og Fuglene flyver. Nej, vi har ikke fuglerum endnu. Blomster springer ud. Ja, det kunne faktisk godt være, at vi kunne få lidt blomster herovre ved baren. Alt er som før. Der står Rodrigo, han vil... har du blomster, Så, Rodrigo? da jeg var din brud. Det er ikke rollespilsagtigt. Giv det dig. Nej, vi har været her. Men jeg mindes dig endnu. Det er godt. Men hvis du lige tager det roligt, og så skal I... Du er klar over proceduren her i Svingerklubben? Jeg er så færdig med din falske ærlighed. Men jeg forklarer dig jo bare om reglerne her i huset. Hvordan... Jeg synes, det er så uforskammet. Jeg går og tænker, hvor er du? Jeg står lige her. Jeg har gået, og før I kom, har jeg gået og gjort rent med svaber og toiletrulle, og jeg ved det er nogle meget... Jeg skulle eje millioner. Ja, ved du hvad? Hvis tårer var guld værd. Det er utroligt, hvad du gjorde med mig. Jeg har jo ikke gjort noget. Jeg er jo bare aftenens vært. Prøv at høre. Jeg kan aldrig glemme. Var du inde i gyngerummet i sidste weekend? Et skænderi. Det var afsked. Jamen, jeg ved godt, kunderne her kommer nogle gange op og toppes, man bliver ivrig overdrives, men du må ikke tage det på den måde. Så nu skal du se her. Hvis herop, så kan du gå derop og klæde dig af, og så kan du komme ned til os andre. Kun for mig. Men du vil have ene rum. Aha, jamen vi har ene rum også herovre. Jeg er så færdig med din falske ærlighed. Det var vist nyt. Jeg er jo bare bestyrer af Svingerklubben. Forelsket bliver jeg aldrig mere. Klubben fylder mine år. Klubben fylder mine år. Slogan, det skal være slogan.
Jeg skulle eje millioner. Jamen, hvis du bliver medejer af vores Hvis vennerklub. tårer. Jamen, det bliver vores nye slogan. Og nu er jeg bare det. Nå, okay, men vi ses i næste weekend, så. Det er godt. Udmærket. Du har det okay? Jeg har det godt.